Blandt de nye sønderborgere, som har fået øje på mulighederne i området, er Jan Engstad og Marianne Overgaard. Han pilot, hun fysioterapeut. De har boet i kommunen i 4 år. Det er så et dejligt naturområde. Der er masser af vand og skov. Og for mit vedkommende har det også været rigtig godt jobsmæssigt. Sammen med datteren Anne-Katrine bor Marianne og Jan i et nyrestaureret hus i landsbyen Kær, lige uden for Sønderborg. Mange siger, at det her det er langt væk fra alting. Så føler vi os utroligt tæt på alting faktisk, i og med, at vi har København inden for en 1,5 times tid, og vi har vores bedsteforældre inden for en 1,5 time også. Ikke mindst for børnefamilierne er det vigtigt at kunne få en bolig til en billig penge, uanset om man vil leje eller eje. Det har vi jo rigtig fået hernede. Huspriserne er jo billigere end hvis vi snakker alternativt trekantsområdet og hovedstadsområdet. Og for lille Anne-Katrine er der pasningsgaranti, endda til nogle af Danmarks billigste takster. Ligesom kommunen arbejder også Center for Erhvervsudvikling med begrebet job til 2. Når der er en virksomhed, som har fået en medarbejder hertil, som de har brug for, en nøglemedarbejder, så sender man vedkommendes ægtefælles CV rundt i netværket og siger, at vi har brug for, at nogen påtager sig opgaven og være med til at skaffe et job hertil. I Sønderborg-området kan man bo præcis som man vil. Dem, der foretrækker byen og etageboligen, har mulighed for det, og der er også enestående muligheder for at bo tæt på naturen. Blandt andet råder kommunen over 200 km kyststrækning. Det er jo noget af det virkelig trækker, sådan at man har et sted, hvor man kan kigge ud over eksempelvis vand, men også de steder, hvor vi bygger, hvor vi har skovbryn at kigge på. Og så har vi jo de der 700 hektar statsskov i vores område. Bevarelsen af de små landsbysamfund, som er et godt sted at leve, er en vigtig målsætning i Sønderborg Kommune. Det sikres blandt andet ved at udvide sommerhusområderne. Det er jo af stor betydning, fordi skal vi ligesom have det gode miljø, vi har herude på landet, så er det også vigtigt, at det holdes liv i de landsbyer. Og det gør turismen jo også, den er jo med til at holde liv i nogle af de butikker og de ting, der er derude i lokalsamfundet.